Altså, jeg har valgt den her uddannelse, fordi jeg synes, det var vigtigt for mig at få en opdatering på, hvad er det egentlig, der ligger i at være i en bestyrelse. Hvordan varetager man det hverv på en professionel og god måde? Hvad er bestyrelsens rolle i forhold til ledelsen? Hvad er bestyrelsens rolle i at egentlig have ansvaret for at lede selskabet? På de her 3 dage, som uddannelsen har varet, der har jeg fået en række værktøjer med. Jeg har også fået en masse refleksioner med de andre i den relativt mindre gruppe. Og jeg har også fået mange guldkorn med fra underviserne. Med hvordan kigger man kritisk på et budget, og hvad er en forretningsorden, og hvad er det, der kan reguleres der? Det synes jeg også, og hele anbefalingerne for godt bestyrelsesarbejde, og se, hvad er de ideelle situationer, og ligesom bruge det som et kompas og måle sine aktiviteter op imod. Det er jo ikke ansvarsløst at være med i en bestyrelse, så man skal også tænke sig lidt om, og man skal sørge for ikke hele tiden at dække sig ind, men i hvert fald få stillet de relevante spørgsmål på de relevante tidspunkter. Det, jeg har fået ud af det her forløb, har i hvert fald givet mig ballast nok til, at jeg tør godt sige, at melde sig på her, det giver absolut god mening i forhold til at arbejde professionelt med bestyrelser. Men det, når man sidder i en bestyrelse, at man har et selskab, en forening eller et eller andet, som man skal agere på dets bedste vegne, det har været lidt en øjenåbner for mig. Og det kunne jeg klart anbefale andre også at få det fokus ind i det.